Hvad så sammen, og velkommen til endnu en video her på Gaming-kanalen. Jeg sidder lige nu i min nye lejlighed, og jeg har fået lavet et gamingrum. Og jeg kommer til at have min allerførste stream ind for gamingrummet her i morgen den 18. november kl. 18.00 ind på min Twitch. Der er link lige her, og der er link lige ned under videoen også. Det vi skal i dag, det er, at vi skal åbne min FIFA 22 Rewards. Og foran mig her, der har jeg en kæmpe lækker 65-tommer OLED-skærm, som I også har set på baggrunden af min streams tidligere hen. Men den har jeg sat op nu, og den sidder til min PlayStation. Og derfor sidder jeg i sådan en sækkestol her. Jeg sidder med mic på. Vi sidder og hygger, ikke? Der skal være lidt god stemning, ikke? Men ja, som sagt, jeg har fået min rewards, mener jeg, fra min første sæson der, min første division. Jeg kommer selvfølgelig kun i division 7, så vidt jeg ved, hvad jeg ikke kan huske. Vi har ikke lige fået grindet så meget igen, som jeg ville have ønsket. Men det er fordi, der ikke har været tid til det. Vi har vist også en Twitch Prime reward. Og det er sådan, hvis man har Twitch Prime, så er det også, at man får en kæmpemæssig pak, som jeg faktisk havde rimelig god held i sidste gang, jeg åbnede den. Men det kræver bare, at man har Amazon Prime, linker den sammen med sin Twitch-konto. Så får man det her Prime Gaming her, så får du også en gratis Jumbo-pakke eller sådan noget, der hver måned. Og hvis man også har Prime, kan man også give gratis subs, så det skal gøre så meget på Twitch. Det vil jeg i hvert fald anbefale at gøre, fordi at, det var rart. En altid med team i gang her. I må lige undskylde lyssætning og så videre. Vi har ikke fået gardiner op endnu, så det gad vi godt. Vi har også 1200 FIFA points, så har jeg ikke fået brugt dem endnu. Jeg kom jo så kun i, og der er flere muligheder her. Er det fordi jeg får en af hver? Nå, jeg skal bare bede om sådan en premium, der skal ikke det? Det gør vi engang. Premium Jumbo guldspillerpakke. Lille Shen guld, 1000 mønter. 100 foot champions point. Kan jeg ikke bare den? Bekræft. Den tager vi engang. Jeg har ikke så meget styr på de rewards her, men lad os da lige tage. Jeg er ikke interesseret i så meget i coins. Jeg vil hellere være heldig at så åbne en pakke med en god spiller i, som jeg så kan bruge til mit hold. Eller eventuelt lave et hold ud fra. Very nice. 7. division sæson 1. Jeg sidder på en præstation i forgangsholdet og sluttede i division 8 i sæson 2. Lækkert. Vi skal selvfølgelig også grind en masse i sæson 2 her, så husk nu at være subbet her på gaming-kanalen for ligesom at være med til det og se, hvordan det kommer til at gå. Jeg skal i hvert fald komme tilbage på FIFA-grind nu, hvor jeg får sat alle mine setup op og flyttet i lejlighed osv. Så ja, men er det ikke bare ind under packs? Butik? Kom i min butik. Er der egentlig nogen specialpakke? Vi kan godt åbne en specialpakke her for videoen, hvis det er. Promopakker. Vi åbner lige sådan en megapakke i slutningen af videoen. Jamen, skal vi ikke bare starte lille ud? Den lille sjældne guldpakke her engang. Det er med 6 sjældne. Pretty good. Hvad får vi? Det er faktisk... Og der er ild på! Morata. Det er sådan lidt. Jeg ved også ikke, om det er godt, men jeg tror ikke, det er godt. Nito. Lurt. Og de her mand, kunne altså ikke sælge til en skide kurde. Byt med dublet i klubben. Så kan jeg sælge ham der. Nå, jeg kan sådan set sælge dem alle sammen. Nå, okay. Kviksælge alle. Sådan der. Goodie. Okay, vi tager... hvad har vi mere? Er de eneste de to der? Den der burde være bedre på den, ikke det? Jo. Men der er så garanteret en sjældent spiller her. Med 83. Jeg tror ikke, jeg har noget særligt... Det er ikke særligt tysk, mit hold, at jeg lige kan huske noget, så lang tid jeg spiller. Jeg mener, det er hovedsageligt fransk, men... Jo, en masse spillere der. Lad os tage dem i... Holy shit, der er mange spillere. Jeg skal lige huske controls'en en gang. Bekræft kort. En nosepack. Sådan der. Det er den sidste reward pack her. Den hele stue af dem. Mål for Chelsea. Mendy. Har jeg ikke allerede Mendy? Det tror jeg allerede, jeg har. Halvskuffende oplevelse. Er det ikke sådan en... Hvad fanden er for en sølvspiller? Jo, 1000 mønter. Nemt. Kan jeg bytte ham der ud med ham, jeg har i klubben? Det kunne jeg sige mig godt. Er han ikke rimelig meget værd, ham er på transferlisten? Sæt ham i hvert fald lige til salg engang. Vidal, han skulle også være rimelig fin. Sætter lige ham på transfer engang. Cool. Jamen, skal vi prøve en promopakke der engang? Og vi har også vores smookick-pakke her engang. Skal vi tage den? Altså, han er fandme hurtig. FC Juarez. Spiller i mexicansk liga. Ej, end til den der. Lad os snakke en promopakke her, som det sidste gang, der har vi lige råd til, kan jeg se. Og så ja. Ikke lige det bedste rewards i verden, men jeg skal selvfølgelig også grinde i næste sæson for at få nogle endnu bedre rewards. Jeg kommer højere op i divisionen også. Fuck, det lort, det der jo. Ej, en trash pack. Eller hvad, han må da være, lad det være ham der.
på markedet med ham. Han kan ikke bruge sådan noget. De controls her, dem får godt nok ondt i hovedet af. Spillerkontrakter, spillerbehandling, motor, Puma-bold. Det er nok ikke særlig meget spændende i. Nå. Bekræft kort. Cool. 500 FIFA points. Jeg kan da bare spare dem op. Du kan se, hvor lort de pakker bare det der, man får. The fuck? Åbner ikke lige en guldpakke? Hvordan fanden får jeg en sølvsp... Altså, er det en inform, det der, eller hvad? Det er da ikke en sølv, er det det? Er det ikke sådan et sjovt kort, en eller anden art? Det må være et eller andet specialkort, det der, fordi det kan ikke passe, at han kommer i en guldpakke, så. Spøjst. På migid med ham. Ikke mere? Åh, her. Det bliver også, når jeg skal sidde og streame FIFA på... Øj, en dansker! Når jeg skal streame... Når jeg skal streame FIFA på stream, så kommer jeg også til at sidde i det setup her, frem for at sidde over ved computeren af. Det tror jeg, det bliver lidt mere grinerende og hyggeligt at sidde ved. Skulle man ikke få en sjælden spiller i de pakker her? Man skulle få tre sjældne. Det er jo mig, der sjældent spiller det der. Det er i hvert fald trash. Endnu en... Det der komme med bold. Det må være alt. Det må være sådan nogle specialkort. Jeg ikke aner, hvad jeg er. Vi sætter lige den der på Michael der. Easy clap. Nå, lad os sende det hele til klubben en gang. Okay. Det var alt, jeg havde for den her FIFA Reward-video. Hvis I gerne vil se mine rewards igen i næste sæson, som jeg forhåbentlig har nogle flere af og lidt bedre, så smid et like på videoen og skriv en kommentar. Og så husk nu at subscribe for noget mere FIFA-indhold. Jeg skal til at lave en masse FIFA-indhold her for lejligheden af. Vi har også fået mere tid nu, fordi lejligheden snart er færdig. Og vi har fået bygget setup og så videre, så det er blevet cool og det er blevet lækkert. Og hvis I gerne vil se mig kollab med andre FIFA-youtubers, hvor vi lige sætter os i sækkestolen en gang, og så spiller noget FIFA på storskærmen, så se endelig til. Og så ja, så ses vi bare i den næste video. Tak fordi I så med, og så ses ind på Twitch i morgen kl. 18. Ses. Det er der i kassen? Kom nu, Krøjs!